Gyldsmeden er jo magnifik! Men Nancy, er du sikker på, at der er plads nok på Evej til to superhelte? Der er mere end plads nok! Det er et behov, et krav, et ønske om, at vi to slår os sammen! Vi bliver de dynamiske dø! Det betyder to på fransk! Så snart der brug for os, så er vi straks på sagen. For godhed vil vi altid slås og redder altid dagen. Så se op, op, op mod de hvide skyer. For bræk det pil og guldsmed fyr. Vi er sublim, et superteam. Vi klarer den, du og jeg. Dynamiske dø, de er på vej. Men verden, den bliver større. Men sammen som et superteam ved vi, hvad vi skal gøre. Skal gøre, skal gøre. Så se op, op, op mod de hvide skyer. Hvor fræk det pil og guldsmed flyer. Vi redder universet med, vi klarer den, du og jeg. Dynamiske dø, vi er på vej. Og selvom du helt indtil nu som helt har klaret det hele, så er du god til at være to. Du er dygtig til at dele. Så se op, op, op mod de hvide skyer. Og bræk det pil og guldsmed flyer. Nu der er dobbelt op, det er dobbelt godt. Vi klarer den, du og jeg. Dynamiske dø, vi er på vej. Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.